Hej, jeg hedder Louise. Jeg er ved at starte min parfumeriforretning, og jeg har været her i dag for at tale lidt omkring, hvordan jeg networker. Mit network det startede, da jeg var 22, hvor jeg startede i et professionelt netværk, der hedder BNI, hvor at jeg lærte omkring, hvordan at jeg kunne gøre det bedst som netværk. Det, der er vigtigt, det er, at man starter med, at man er helt specifik omkring med, hvad er det, jeg kan, hvad er det, jeg gerne vil. Så folk har en helt klar fornemmelse af, jamen det er Louise, og hun har 100% forstand på make-up og tøj osv., hvis det skulle være det. Og at folk de ved, hvordan kan jeg give referencen videre i forhold til det, som den her person laver. Derudover har jeg fundet ud af, at det er meget, meget vigtigt at bruge de sociale medier. Det bruger jeg rigtig meget, fordi at det giver mig en fornemmelse af, hvad andre folk de laver, både personligt og også netværksmæssigt, så at jeg kender personen, der allerede jeg har kontakt med på Facebook, og at de også har en fornemmelse af, hvem er jeg. Jeg deler ud af mine egne oplevelser, mine egne personlige oplevelser, både på familiegrundlag og også forretningsmæssigt, så at folk de får en fornemmelse af, jamen Louise, hun er denne her person, og hun laver det og det, og at jeg kan vise det på min Facebook. Det har jeg opnået ved, at folk de så også tør at stille mig spørgsmål, de tør at maile til mig vedrørende netværk eller spørgsmål, eller hvad det nu kunne være i forhold til, hvordan man kan netværke sig igennem det. Det samme med, hvis man har produkter og så videre, at jamen, upload det på Instagram, så folk de ved, jamen okay, her der har jeg et billede af, hvad er det for et produkt, det her det egentlig er. Det vigtigste ved netværket, det er, at man tager imod alle mennesker med et åbent sind, og selvom at man ikke kan se relevansen i denne her person, som står lige foran en og har måske en anden branchekendskab, det er på et eller andet tidspunkt, så kan man næsten være 100% sikker på, at man får brug for denne her person i en eller anden sammenhæng. Så man skal være generøs omkring sine bekendtskaber og være oprigtig, når man taler med mennesker, fordi alle mennesker er hamrende interessante, uanset hvilken branche det så er, fordi på et eller andet tidspunkt, så kommer vi til at kan hjælpe hinanden.